Åh, oh, den kører! Ej, var det fedt! Kåre og Ivy. Jeg har været i gang med at 3D-printe en hel masse til en ret vild idé, vi har fået. Vi vil nemlig forsøge at bygge en form for kampvogn eller go-kart, der kører på lavfødder, og som skal drives af sådan nogle boremaskiner her. Og til det skal vi nemlig bruge en masse 3D-print til at forbinde boremaskinen og vores lavfødder, som Emil han er ved at bygge. Mens Kåre 3D-printer, så skal jeg prøve at få fremstillet bælterne, lavfødderne, til vores køretøj. Og vi skal bruge rimelig lang tid på at få en idé til, hvordan vi kan lave en lavefod, et bælte, som er stærkt nok. Og vi er endt på plastik, elektrik rør og kraftige strips. Ideen er, at vi skærer elektrik røret ud i sådan en masse korte stykker her. Og så skal de her stykker ellers forbindes med stripsene. Og lige stramme en lille smule. Og her, der har vi faktisk et led i vores bælte. Der skal bare bruges virkelig, virkelig mange plastikrør. Der er første portion. For at sikre, at afstanden imellem vores rør bliver lige stor, så har jeg sådan en afstandsholder dims her. Den passer, der kan ligge rør i. De ligger med præcis samme afstand. Og så kan jeg sådan lige stramme stripsene ind. Så er den første stump af vores lavfod klar. Nu skal der bare så laves to bælter af sådan 2,5 meter i længden, sådan cirka. Du får lige lavet et par lavfødder. Ja. Er det sådan intellektuelt stimulerende arbejde at stå og sætte? Jeg ved ikke, hvor mange hundrede strips, du har sat i her. Nej, men man skal ikke være opmærksom, fordi de skal ligesom sidde rigtigt, for ikke at de her lavefødderbælter begynder at trække skævt. Så vi skal faktisk koncentrere os lidt. Ja. Men nu er der to ret lange bælter. Det er mega fedt. Altså tanken er jo så, at hjulene her, de skal ligesom forhåbentlig, når lavfødderne bliver spændt ud, passe, så de griber fast. Og så de store grønne hjul her, de er dem, der skal være nede på jorden. Og så det røde hjul, det skal være oppe. Og det er der, boremaskinen skal trække på, så det er ligesom vores sådan drivhjul. Det er alt kraften, der skal overføres. Og så har vi sådan et bælte. Det man ligesom kan mærke, når man prøver at stå med det her i hånden, det er, at det er sindssygt vigtigt, hvis jeg skal have en chance for at virke, at de her tre hjul, de sidder ordentligt fast i forhold til hinanden. Ellers så får vi aldrig vores bælte her til at tage ordentligt fat. Nej, men de, altså hvis de bliver spændt ud, så passer de ret godt i her. Men vi skal have lavet noget styr på det hele. Ja. Hvis vi nu forestiller os det her nede af bunden. Ja. Og så har vi et drivhjul, yes, der ligesom skal være toppen, ja. Det vil sige, så vil man jo så skulle sidde. Så vil vi lige sidde her. Vil vi ikke hellere have det der fremme? Jo, vi vil gerne have det fremme. Ja, så det. Ja, så kan man også plads her. Præcis. Og så vil jeg sidde indenfor bæltet, ja, her, ja. Så sådan noget der. Og så laver vi sådan en lille bitte mini. Vi skal lave dem så lille som muligt, tror jeg. Ja, netop. Vi skal bare lige kunne være der. Det tror jeg, det bliver godt, det her. Et hjul der, og et hjul her, ja. Og et trækhjul her om stedet. Ja, vi skærer nogle flere af dem her. Lad os få nogle klodser ind imellem. Ja, til at holde noget afstand. Ja. Vi finder nogle skruer og får sat noget sammen. Yes! Godt! Nu kan man fornemme, hvordan den skal se ud.
Fordi så er det jo meningen. Jeg kan godt komme herop, kan jeg ikke? Åh jo. Jep. Sidde her ind imellem. Og så skal drivhjulet, det der skal ligesom trække hver side herop. Ja. Og der er det jo så, at det er vores to boremaskiner. Det kan godt være, at det skal være lidt bredere, så der er plads til to boremaskiner, trods alt herinde. Ja. Men de skal ligesom sidde sådan her og trække vores, vores bælter. Og vi har prøvet at finde nogle ret kraftige. Ja. Altså det er sådan en ret stærk boremaskine, den her. Men om de er stærke nok... Der er jo meget vægt. Ja, vi skal flyttes. Vi skal i hvert fald sikre os, at vi udnytter energien i vores boremaskiner bedst muligt. Ja, alle vores drivhjul her, de skal sidde fast med sådan nogle aksler her, nogle jernpinde, der går igennem dem, som vi så skal have sat fast i træet her for at give styrke. Men når det hele vejer så meget, der kommer træk på, så er vi bange for, at der kan komme ret stor gnidningsmodstand her imellem metallet og træet, som presser vores boremaskiner. Ja, derfor så skal vi bruge en ret smart opfindelse, nemlig et kugleleje. Sådan der. Nogle meget yndige modeller, du har lavet, Emil. Ja, ikke? Jo. Det her, det er en kæmpe forstørrelse af aksen, der går igennem træet. Ja. Man skal forestille sig, at det kæmpe store kloakrør, det er den lille tynde akse. Ja, og pladen, det er så stadigvæk bare træplade. Vi kunne jo nemt bare tage og bore et 12 mm hul i vores træplade. Men så vil man altså risikere at få virkelig meget gnidningsmodstand, at det altså er tungt at dreje den det rundt. Ja. Jeg skal bruge helt meget energi, hvis jeg har boremaskinen, der skal dreje den her. Og det bliver endnu værre, hvis der kommer meget vægt på, så brotter de. Så kan jeg slet ikke. Nej. Så i stedet for at få vores kampvogn, vores bælter til at køre fremad, så bliver det bare til gnidningsmodstand her. Ja. Det går ikke. Nej, det er derfor, vi skal bruge kugleleje. Ja. Jeg har bygget en model, der minder om et kugleleje. Her, der gnider røret ikke mod træ. Det ruller på nogle hjul. I et kugleleje, så ruller det mod kugler. Og prøv at se. Det kører virkelig nemt. Og prøv at lægge vægt på. Intet problem. Der er altså meget, meget mindre modstand i sådan et kugleleje. Og grunden til, at Emil har lavet de her virkelig, virkelig lidt fjollede store, det er, at de kugleleje, vi skal bruge, de er ikke ret store. Det er svært at se noget som helst. Det foregår herinde i, bag den sorte ring, der ligger kugler og triller rundt. Sådan, så vi skal sætte aksen igennem inderringen her. Ja. Og så den her ude sidder fast i træet. Så glider det. Fordi mellem den der yderring og inderring, der er kuglerne, som kan trille i stedet for at gnide mod hinanden. Så vi skal have monteret 12 af dem her. 6 i hver side, 2 til hvert hjul. Ja. Hvor vi kan få vores akser igennem, så vi kan få vores hjul ind. Der. Så skal vi have monteret nogle hjul. Aksel. Skal vi igennem der. Sådan der. Kommer den igennem lejet? Den er igennem lejet. Yes. Perfekt. Det der, det er kuglelejer. Det er den rigtige lyd. Der er meget, meget, meget lidt modstand her. Så forhåbentlig gør det, at vores boremaskiner kan trække det. Vi skal bare have nogle flere. Kom. Yes. Sådan. Og det kører også. Perfekt. Godt. Jamen, vi skal bare montere noget bagved os. Ja. Vi begynder jo virkelig at have noget her nu. Ja. Vi har fået dem her på. Vi skal til at montere noget plade herinde i midten. Det er den her, vi skal sidde på. Dukke. Ingen går lige ryge ind. Sådan der. Ej. Og så lige om lidt, der skal vi til at montere bælterne. Og derfor vores drivhjul. Heroppe et sted. Ja. Du har forberedt sådan nogle akse her, Emil. Ja. Du kan fortælle mig, hvordan den kommer ind. Vi har lavet et lille fuck-up. Det er jo designet på en speciel måde. Ja. Fordi det er jo den her, der skal... Boremaskinen skal drive det her hjul rundt. Derfor så har vi lige sådan en plade her på. For at sikre, at det følger med rundt. Ja. Og den kan vi bare ikke få igennem lejerne her, Emil. Vi har lige glemt en detalje. Når det skal her ind og sidde. Ja. Yeah.
også lidt noget klyt. Det er det, fordi hvis ikke de der lejer sidder over for hinanden, så får vi ikke så meget ud af kuglelejerne, hvis det bliver skævt. Godt, jamen vi skal have målt ud og boret nogle huller, og så skal vi skille lidt af det, vi har samlet en gang. Ja! Yeah. Yay! Lad os gøre det! Der er meget fedt i, at vi bygger vores køretøj ved at bruge motorerne til køretøjet. Ja, ja. Sammen. Det kan noget. Nu er alle hjul monteret. Ej, det begynder at ligne noget. Ej, så skal jeg være glad for, at I ikke har set det i realtid, fordi helt ærligt, hvad er det? 3 timer siden, at vi skar de her trekantede plader ud. Vi har brugt rigtig lang tid på at montere de her akser, men det var for netop at få dem til at køre så godt, som de gør, og få dem til at sidde lige. Det var bare lidt sværere, end vi lige havde troet. Ja. Nu er vi klar. Yep. Nu skal vi til at have monteret bælterne. Okay, det er dumt det her, Emil. Nej. Og vi skal nok have klippet alle de her ender af. Det lyder det lidt til, synes jeg kan høre. Vi udfordrer lige nogle gange, så vil de godt sætte sig ind i det røde hjul her, og i de grønne for den sags skyld. Andre gange vil de ikke. Og det vi tror udfordrer dem, det er de steder, hvor de kommer til at sidde sådan her. Fordi så er det klart, så kan de ikke passe. Så vi skal ligesom, og spørger dem, om vi bare manuelt kan sætte dem alle sammen sådan der, og de så bliver der, så de sidder lige. Hvis vi så først, de først sidder der, det så er, er godt nok. Ja. Altså, jeg føler, det bliver bedre. Det bliver bedre. Altså, man kan argumentere for, at det måske er derfor, der ikke er andre, der bygger deres bælter af strips. At de jo ikke er helt ens. Ja. Hey! Jeg tror, det bliver bedre og bedre, gør det ikke? Altså, 90% af tænderne mindst bare ned. Kører så fint ind i. Jeg tror, det er sindssygt vigtigt, det her med virkelig at prøve at aligne dem. Altså, så ikke de står på den der skrå måde. Ja. Og så skal det bare strammes op. Jeg holder lige fingrene væk hernede, for ellers får jeg noget at klippe, når du hiver. Okay. Skal du lige klippe færdigt? Jeg var bare i gang med at hjælpe med at rette dem op. Men det tror jeg kun, der er en, der skal gøre. Det er uhensigtsmæssigt, kan mine fingre mærke. Så står jeg bare lige her og kigger. Du gør det også utroligt godt. Ja. Skal vi lige have den ned på gulvet og stå, eller hvad? Jo, vi skal. Sådan. Check. Og det næste er, at vi skal have motor på. Fordi, altså, den er her. Vi skal måske lige have lavet, altså sådan, der hvor man skal sidde og sådan noget. Ja. Men der skal jo motor på, som er vores 2 boremaskiner. Ja. Der skal sidde heroppe på. Så vi skal have fundet ud af et system, hvor de sidder godt fast. Og vi samtidig også kan komme ind og skifte batteri en gang imellem. Fordi det er jo godt værd, at det løber lidt hurtigt tør. Og så skal vi have lavet et system, sådan så vi kan på en eller anden måde tænde og slukke, altså sådan skrue op og ned for dem med nogle håndtag. Ja. Vi begynder virkelig at være der nu. Det føles godt at sidde her. Vi synes, det er for kedeligt, men skal ikke sidde sådan her. Det er simpelthen for nemt. Vi vil prøve at se, om ikke vi kan lave et system, så vi får nogle håndtag, som vi kan sidde og vippe i, som ligesom gør, at boremaskinerne starter. Altså, det er godt nok nu, jeg bare opbevarer for en, men må ikke det gå? Det er ikke din stol. Det var boremaskinens lavegear! Så er styresystemet forhåbentlig lavet. Når jeg trykker på pinden her, så trækker du i snoren. Der går ned igennem en øje, går op til det øje, går hen til det øje, og går hen og tager fat i strippen, som har fat
om knappen. Og jo mere du presser frem, jo hurtigere kører det. Fører med ens. Ej. Det er fedt. Altså, vi har bygget en kampvogn. Lige nu på lavfods go-kart. En lavfods go-kart. Og det fede, altså, den styrer jo. Jeg er ligesom et bæltekøretøj. Som en kampvogn. Der er jo ikke noget ret og sådan noget. Det er bare, altså, hvis man kører frem i den side, hurtigere end den kører herover, så vil den dreje. Men det ser ud til at virke. Det der så er det store spørgsmål. Det er jo så, om den også kan, når vi går udenfor, om den rent faktisk skal køre. Fordi her, der er jo ikke noget modstand. Nej. Det er jo først, når vi kommer ud og får fjernet de der to kasser, som den står på lige nu, at vi kan se, om jeg kan køre kampvogn. Godt, det er vedtaget. Nej. Det er mig, der kører. På nu. 3, 2, 1, nu. Nej! Oh! Vi skal ud og finde noget terræk og noget græs. Vi skal mega meget ud. Vi har fundet et testterræn til vores bæltekøretøj. Ja. Jeg er så spændt på, om det her det virker. Er kun en lille nej. Jeg er mega misundelig. Er det ikke... Jeg er bare meget spændt. Du er meget spændt, og de kører begge to fremad. Ja. Er vi klar? Er det nu? Test af kampvogn bæltekøretøj. Kom så. Ja! Du bevæger dig! Forsigtig! Ja! Det er fedt, det her. Motoren er lidt presset, kan jeg godt mærke. Men du bevæger dig. Lige indtil vi måske havde et bælte, der sprang. Det er jo til at prøve at reparere. Det kan man reparere. Vi skal bare have en ny strip på. Ja. Okay. Godt. Og så skal det strammes. Ja. Ja. Og vi skal have en bidtang. Har du den i lommen? Har jeg? Du har den i lommen? Ja! Jeg vil da godt hente en anden bidetang, hvis det er. Det skal ikke hedde sig. Sådan der. Det er smart! Bæltet er repareret! Ja! Det kan godt være, der var en lille bitte udfordring med knækket bælte. Nogle nye elektriker og et par nye strip, så kører det igen. Forsigtighed! Med forsigtighed. Jeg er ret nervøs. Ja, det er jeg også. Okay, kom så. Ja. Stille og roligt. Ja, elektriker er sat sammen med strips. Men den virker! Den virker! Ja, vi skal køre noget mere. Ja. Altså, og da bæltet knækkede, kunne vi jo bare reparere det. Ja. Du bevæger dig. Nu kører hurtigt! Det er fedt! Den kører! Det er for sindssygt fedt, det her. Hjemmelavet bæltekøretøj på hjemmelavet lavfod og revet to boremaskiner. Lavfods go-kart, ja! Tusind tak for, at du så med. Og du idéer til, hvordan vi forbedrer den her. Så skriv, fordi jeg er ikke færdig med det her. Nej, vi skal have en version 2 på et tidspunkt, hvor vi får forbedret lidt ting, så den kører endnu bedre. Ja. Tusind tak for, at I så med på det her ret dumme hjemmelavet bæltekøretøj. Bordmaskinen gav slip på akslen.